Hej, jeg hedder Louise, og jeg har hestezone.dk. Jeg hedder Christina, og jeg har workingquotation.dk. Jeg tænker, Louise, hvad tilbyder du i hestezone.dk? Jeg tilbyder mange ting, faktisk. Jeg arbejder rigtig meget med fodring. Jeg er fodernørd. Det er ikke noget, jeg har været, det er noget, jeg er. Det må man sige. Ja, og jeg er uddannet hesteosteopat og dyreterapeut. Så jeg arbejder meget med genopretning af skævheder og ja, ubalancer i hestens krop og egentlig også sådan lidt en, hvad skal man sige, ja, i den sind, kan man sige, adfærdsproblemer. Spændende. Ja, og hvad laver du? Jamen jeg har jo workingquotation.dk, jeg rider selv workingquotation på mine to Lusitano heste, og så underviser jeg i workingquotation, og jeg underviser i dressur, som jo ligger forud for at ride workingquotation. Så underviser jeg i jordarbejde og trailerlæsning og alt sådan noget, hvad der har med hestemanagement at gøre, kan man sige. Så alt i forhold til, hvordan man kan træne sin hest, både fra jorden og fra ryggen her. Spændende. Ja. Men kan du lige sige lidt om, hvad det her working equitation er? Altså working equitation består jo af fire forskellige discipliner. Det består af en dressurdel, hvor man rider dressur på forskellige niveauer, alt efter hvilken klasse man starter i konkurrencer. Så består det af en stiltest, hvor man rider en masse forskellige forhindringer. Hvor man ligesom skal vise, at hesten den følger rytterens signaler og hjælper og venter på rytteren, og hvor man ligesom viser, at man har et rigtig godt samarbejde med sin hest. Og der skal man gennemføre forskellige forhindringer, som kan være at ride hen over en bro og ride igennem en låge og ride en masse slalom og ride rundt om nogle tønder og fange en ring. Og så det viser meget sådan alsidigheden i hestens brug. Ej, det lyder spændende. Det er sindssygt altså, sjovt. Det er sjovt, du siger det her, fordi jeg har lidt en tanke om, at jeg synes jo, det var fedt, hvis vi to lige kunne lave en lille adventskalender, hvor vi giver dine følgere og mine følgere lidt træningstips til at have en smidig hest og en glad hest, og også nogle øvelser, som man kan lave her om vinteren selv, hvis man ikke lige har et ridehus eller en ridebane. Så hvad siger du til, at vi gør det? Det er sikkert en god idé. Altså de to sidste discipliner i working equitation, det er jo en speedtest og en kvægtest. Ja. Det kommer vi nok ikke lige så meget ind på i den her adventskalender. Det kan være, vi gør det næste år engang. Ja. Jeg tænker, i år der holder vi os måske til at vise nogle forhindringer, som man laver i stiltesten. Tænker du ikke, det kunne være en god idé? Det er perfekt. Super. Jamen lad os gøre det. Og så kan jeg lige sige, vi har jo vores adventskalender, som du forhåbentlig kommer til at se nu, fordi du sidder og ser den her intro. Så lige om lidt, så er der altså en adventskalender til dig. Ja. Men før at vi lige springer til den del, så har vi faktisk også nogle konkurrencer. Jeg har jo for eksempel i samarbejde med Omnihorse, der, som har lavet en decideret julekalender i år, der tilbyder jeg, eller udbyder jeg, af min gave i den her julekalender. Det er jo en lektion på min masterclass hest i Splendida, som går working quotation på international plan. Så det er en lektion på hende, som er med i den her julekalender. Så den håber jeg, I går ind og følger ind på Omnihorse. Og hvad er det, du tilbyder? Eller hvad er din julekalender gået ud på, Louise? Jamen altså, min julekalender, det er, at du kan vinde gavekort på 2 timer med mig. Og det kan være uanset, om du vil bruge det til behandling, osteopatisk behandling af din hest. Det kan også være, at du vil bruge det til telepati. Og hvis det er sådan, at du vil dele det med din veninde, så I begge to får halv pris på en behandling, så må I også gerne det. Så det er jo sådan meget juleåndsagtigt, at man faktisk kan dele min gave. Fedt. Ja, men det skriver jeg mere om på min blog, eller herinde på Facebook selvfølgelig. Jeg har deltaget. Ja, fedt. Det er så godt. Jamen, skal vi så ikke bare springe ud i det, og så gå til den første? Ja. Ja. Rigtig glædelig jul. Glædelig jul. Hej. Hej. Ja, Christina, hvad er det så, at du vil vise her? Nu vil jeg vise, hvordan man rider igennem en låge, og der kan man jo tage en hvilken som helst tilfældig låge, og nu er vi så heldige, at vi har en god låge her på gården, når vi skal på skovtur. Så den rider jeg jo tit. Jeg behøver ikke sætte nogen låge op, jeg kan bare ride den der, vi har. Det er vigtigt, når man rider lågen, at man rider lige til lågen, lidt ligesom med alle de andre forhindringer i working quotation. Man rider lige ind til forhindringen. Så vender jeg hestens højre side ind mod lågen. Så tager jeg ved lågen og åbner lågen. Og så er det vigtigt, at jeg nu skal jeg prøve så godt, som jeg overhovedet kan, at blive ved med at holde ved lågen, mens jeg får hesten igennem. Den her låge, den er ikke ligesom i konkurrencer, så den er ret lav. Ja. Så jeg vil nok komme til at slippe den en lille smule.
simpelt. Man kan sige, det er også ligegyldigt. Lige nu skal vi bare lære at komme igennem en låge med en hest, fordi det er meget praktisk, hvis man er på skovtur eller sådan noget, at man ikke behøver at hoppe af hesten. Det kan være, at man har en stor hest, man er svært ved at komme op på. Mm-hmm. Og så er det træls, hvis man midt på turen er nødt til at hoppe af hesten og trække hele vejen hjem. Ja. Så det er meget praktisk at kunne åbne en låge, mens man rider på hesten. Ja. Så det tænker jeg, vil vise. Og man kan jo sige, at man bruger det også, altså det her med, at man får trænet noget ligeudretning og noget sidebevægelse. Og selvfølgelig også noget koordination og balance, fordi der er rigtig mange elementer i det her. Og jeg tænker også i forhold til, hvad skal man sige, det her med at have en hest, som synes, at det bliver ved med at være sjovt. For eksempel, man kan også stille to springstøtter op og så have et reb imellem, hvis det er det, man har, for eksempel. Ikke? Og det er det her med at blive ved med at gøre det sjovt at ride her i vinterhalvåret, fordi det er jo desværre ikke ret mange dage, vi har sådan noget vejr, ligesom vi har i dag. Nej, det gør man ikke. Så det. Og man kan sige, det er også rigtig vigtigt, at hesten i sådan en øvelse her lærer at vente på rytteren. Mm. Fordi det handler rigtig meget om, at hesten den lytter efter rytterens signaler og stopper op, når rytteren beder hesten om at stoppe op, og bliver stående, indtil rytteren igen giver hesten signal om at gå fremad eller gå tilbage. Ja. Så det handler rigtig meget om, at man får sådan en kommunikation frem og tilbage, og man sådan lytter på hinanden hele tiden. At du også ligesom mærker efter på din hest, kan du mærke, at den føler sig for presset igennem lågen lige nu, så kan det være, at jeg er nødt til at åbne lågen en lille smule mere. Nogle heste de føler sig klemt inden, hvis ikke der er ret meget plastisk igennem på. Så også ligesom som rytteren, der skal du også mærke efter på din hest, hvordan har hesten i den her øvelse, skal jeg give den mere plads, indtil den ligesom har bedre fornemmelse af den her øvelse. Men også rigtig vigtigt, at hesten lærer at vente på sin rytter. Ja. Det skal hesten jo altid. Altså, så snart vi sætter os op på rytteren eller på hesten, eller vi laver et eller andet fra jorden af med hesten, så skal hesten vente på rytteren, fordi ellers så finder hesten lynhurtigt ud af, at den er noget større end os, og det er noget nemmere at trække af med os, end vi kan trække rundt på den. Mm. Det er rigtig vigtigt, at vi har den der positive kommunikation hele tiden. Og ja, som du selv siger, at hesten bliver ved med, at jeg synes, at det er rigtig sjovt, det her. Mm. Ja. Super. Jamen, prøv at vise det, og så tænker jeg lige, hvis du er opmærksom på at tale lidt højere, ja, når du kommer derned, fordi vi har lige en lidt glad hest her ved siden af, som lige giver den max gas. Så nu kan du lige vise det hele modsat. Så bare det der med, at man læner sig ud over siden her på hesten, allerede der vil mange heste
flytte et forben eller et bagben for ligesom at bevare balancen. Og det skal hesten jo lære, at selvom rytteren hænger herude på siden, så skal hesten blive stående her i balance og afvende rytterens næste signal. Og lige nu giver jeg ham ikke signal til at gøre noget som helst. Lige nu der er det mig, der skal have ved lågen at åbne. Han skal ikke gøre noget som helst. Så jeg læner mig ned, tager ved lågen, og så gik han lidt igen. Så jeg beder ham om at vente igen, til jeg er klar til at skubbe lågen op. Godt, han venter. Jeg sidder igennem. Og der kan man sige, i konkurrenceøje med, at der vil man selvfølgelig have en højere låge, så man kan holde fast ved lågen hele vejen, ikke? Ja. Der må man ikke slippe lågen på noget tidspunkt. Nej. Først når den er lukket. Ja. Nu lukker jeg lige lågen igen. Og rider væk fra lågen. Men man kan sige, sådan som jeg lavede lågen anden gang her, sådan laver man ikke rigtig lågen i konkurrence. Det her er jo sådan set bare for at vise, hvordan man kan gøre, hvis man kommer på en skovtur, hvor der pludselig er en låge, man skal igennem. Mm. Eller hvis man bare har lyst til at træne det derhjemme. Men tager man den fra den anden side, som jeg gjorde nu, så bakker man normalt igennem. Ja. Så man kan sige, det man også får trænet i den her øvelse, jeg tænker, hvis man ikke lige for eksempel er til working equitation, så noget af det, man får trænet, det er jo, at hesten venter på en, at hesten lytter på ens signaler. Det er, at den finder balancen faktisk i forhold til det her, som du viste med at flytte lidt rundt op i sadlen. Mm. Men at den ikke bliver så hypersensibel, så den flytter sig for det mindste, men at den kun flytter sig, når den får et signal. Mm. Og så samtidig får du trænet noget ligeudretning hen mod lågen, og du får trænet noget sidebevægelse, når du er ved lågen. Mm. Ja. Præcis. Og egentlig også lidt tilbagetrædning, kan man sige, ikke? Ja. Jo, det skal de også kunne. Vi kan sige, lågen her, der er hegn deropad og deropad, så der er ikke ret meget plads til at gå frem og tilbage på siden af lågen. Mm. Det vil der være en konkurrence, og det vil det nok også være, hvis man møder en låge ude i naturen. Så sidder den nok midt på et langt stræk hegn. Ja. Så der kan man gå mere frem og tilbage. Vi har ikke så meget plads lige her, så lige nu er man en lille smule begrænset af at gå frem og tilbage. Mm. Men jo, som du siger, det er rigtig vigtigt, at hesten den lærer, at i en parade, der kan rytteren godt sidde og ændre hjælpen, eller ikke sidde og ændre hjælpen, men ændre vægten herop, uden at hesten må flytte benene. Fordi at jeg kommer herud hænge, de fleste heste vil bare flytte et ben, for ligesom at finde balancen der. Men hestene, når de lærer at gøre de her ting i de her øvelser, så lærer de også ind i en parade at finde 100% balancen fra starten af. Så de ikke går ind i en parade, hvor de sådan lige har balancen 80%, og så ryger de sidste 20%, når rytteren rykker sig herud, og så flytter den så et ben. Så det er rigtig vigtigt, at hesten den lærer fra starten at gå ind i en rigtig god parade, hvor den stiller alle fire ben, sådan at jeg kan gøre de her ting. Fordi det skal man faktisk kunne i mange forskellige øvelser, og også i mange forskellige hverdags- eller dagligdags ting skal man kunne. Når man fx tager sin jakke af, man er ude at ride, og man får det varmt af med jakken, så skal man lige hænge den over på barrieren, hegn derovre. Så lander du også ud over siden på hesten. Og der er det også rart nok, at hesten den ikke begynder at flytte på benet, men den står stille og venter på sin rytter. Ja. Til rytteren er tilbage her i balance, og så giver signalet til fremad. Ja. Ja. Super. Jamen, så er der vel kun én ting tilbage at sige. God advent. God advent.